Hvad så der? Cocaine Jakobe her. Okay. Hvad så gutter og guninder? Velkommen tilbage til min YouTube kanal. Inden videoen lige starter, så vil jeg sige tusind tak for 50 subscribers. Det betyder virkelig meget. Og så vil jeg sige velkommen til Jakobs køkken. Bading! I dag i Jakobs køkken kan vi simpelthen lave verdens stærkeste nudler. For jeg har nemlig ramt 50 subs! Til vores nudler skal vi selvfølgelig lige koge noget vand. Nu her, der er det tid til at åbne nudlerne. Shit. Hold da kæft. Det lægger vi selvfølgelig ned i skålen. Så er det tid til den stærke sovs. Den ser fandme dødelig ud, mand. Jeg kan ikke fucking... Fuck! Så er det tid til den stærke sovs. Fuck, det ser dødeligt ud, bro. Al saucen i, ja tja. Men jeg dufter lige. Det her, det er sgu ikke sjove sager. Så er det tid til at hælde vand i. Prøv at den der duft der, man, jeg er lige ved at dø. Så, nu skal jeg til at spise. Men inden det, så skal vi lige have det her på. Og jeg har også lige et glas mælk, hvis jeg nu lige pludselig skulle være tæt på at krasse af. Nå, lad os lige proppe det her på. Det er selvfølgelig ikke en Jakobs køkken, uden man lige smager på det. Så lad os se, hvad det kan. Fuck, det dufter dødeligt. Holy fuck. Holy fuck. Det kan mærke i tarmen. Fuck, man. Fuck. Jeg ryster helt. Jeg skal bare blive ved. Varmt. Fuck, man. Fuck. Nej, jeg bliver nødt til. Fuck det her. Min næsen løber som et eller andet vandfald, mand. Min læber. Kan man se det? Min mund, rundt om min mund, ikke også? Fucking brænder. Fuck. Fuck det her. Jeg bliver fucking ved. Fuck. Fuck. Kom ikke på. Fuck. Jeg kan simpelthen ikke mere.
Ikke prøv herhjemme, gutter. Prøv lige at kigge mine læber, mand. Det er fucking hævet, mand. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Hvis I vil se mere, så like og subscribe det lige. Og så vil jeg sige tusind tak for 50 subs. Og vi ses forhåbentlig i min næste video. Fordi nu skal jeg 5 uger ski. Så hej hej.